Hej alle sammen. I dag vil jeg lave et layout med My Mind's Eye Up and Away serie. Jeg har ikke nogen anelse om, hvorvidt den er ny eller gammel. Jeg kunne bare enormt godt lide den, da jeg så den i shoppen, så den røg i indkøbskoden med det samme. Jeg skal lige beklage lyset. Det regner, og det kan jeg jo ikke rigtig gøre ret meget ved, så det hele bliver sådan lidt gråt og kornet, men jeg håber, I kan se, hvad jeg laver alligevel. Jeg har et billede af min datters første skoledag for i år. Og så har jeg som sagt papirerne fra serien. Jeg købte den som et kit i stedet for enkeltvis, fordi jeg var helt sikker på, at jeg nok skulle kunne få brugt. Så faktisk kun der er et enkelt ark her i, som jeg ikke synes er så fantastisk. Og det er det her. Jeg er ikke så vild med hele den her overskægstrend, der har været det sidste stykke tid. Mustache-trend, så ja. Men den anden side her, den kan jeg sagtens se kunne blive brugt til en hel masse. Ja, så nu vil jeg lige finde ud af, hvad for nogle af papirerne jeg vil bruge, og hvordan. Og så har jeg tænkt mig at skære nogle ting ud på silhuetten. Nu det er skolestart, så tænker jeg, at jeg måske kan finde nogle ting der. Og så vender jeg tilbage om lidt. Så har jeg fået skåret tingene ud. Som sædvanligt har jeg valgt at have en tynd kant langs med mit layout her. Og jeg kunne enormt godt lide det der bolsjestribede papir, så det blev valgt. Ja, og så havde jeg jo det der med overskæg på, som jeg jo ikke synes var specielt fantastisk, men jeg kunne enormt godt lide de blå striber på den anden side, så den bruger jeg hernede. Og så bliver det her sådan en slags hylde for resten af mit layout, og her jeg designer rundt omkring. Til min journaling har jeg skåret den her ud, og egentlig kunne jeg nok have nøjes med bare at skære halvdelen ud, for jeg har egentlig tænkt mig bare at gemme den om bag billedet på den her måde, men så kan jeg gemme den anden til senere, eller et andet layout. Og så har jeg til heroppe skåret den her ud. Det var en border, jeg fandt i Silhouette-storen for længe siden, og som jeg faktisk har brugt rigtig meget. Der er en 3-4 forskellige med, blandt andet 1, 2, 3 tallene. Jeg har også fået skåret titlen ud. Her har jeg så kun lidt af den at vise, men jeg har skåret den ud i brun karton og så i mønstret papir. Fordi jeg er bange for, at den gule farve den forsvinder lidt for meget med i baggrunden ellers. Jeg har også skåret det her med roserne på, for jeg kan enormt godt lide det, og tanken var måske at putte det om bagved her, men jeg kan ikke finde ud af, om jeg synes, det bliver for meget leg. Så den er sådan lidt på, nu må vi se, hvad der sker. Så fandt jeg den her, også fra Silhouette Store, jeg synes var enormt sød. Read, Learn, Grow. Så den kunne godt være et eller andet sted. Og så har jeg skåret en ugle ud, som jeg så tydeligvis ikke har fået samlet nu. Og jeg ved heller ikke helt, om jeg har tænkt mig at bruge den. Men jeg har brugt det samme mønsterpapir, som jeg har rundt omkring på layoutet, og så er det brun karton. Så lige nu så vil jeg have sværtet kanterne på det hele, og så få limet det ned, mens jeg også overvejer, om jeg vil bruge den her eller ej. Jeg har fået sværtet kanterne på det hele, inklusive alle de små bogstaver, og limet sammen, men jeg har ikke fået limet noget ned endnu. Jeg har bare sådan rykket lidt rundt med tingene og forsøgt at finde ud af, hvor de skal være. Der står 1 her, og der står første der. Det er fordi, hun går i første A. Så jeg havde tænkt mig, at der skulle være et lille A et eller andet sted herovre. Og der snupper jeg nok bare et eller andet fra en stikker eller et eller andet, jeg kan finde. Den her til journaling blok vil jeg lige stemple lidt på. Jeg har faktisk i det hele taget fundet en masse stempler frem. Jeg tænkte nogle Simple Stories og noget Bo Bunny og de her meget, meget gamle med labels på. Fordi jeg overvejede faktisk, om ikke det kunne være sjovt at stemple et kamera eller et eller andet og have siddende rundt omkring. Ja, men nu vil jeg første omgang lige lave den her om til en journaling blog. Jeg har den her fra, Hero Art. Den er meget gammel. Og jeg tænker mig at bruge hvid sværte. Du kan bruge Colorboxes, hedder den Frostbite, det tror jeg den er. Ja. Pigment Ink, den er rigtig god. Jeg bruger Memento Lux i dag. Men Colorbox er absolut lige så fin. Ja, jeg har stemplet og klippet kameraet ud. Jeg ved ikke, om det lige skal sidde der. Der er det lige nu. Og så havde jeg jo det blå papir hernede, og den blå tab, som jeg havde
klippet ud på, eller skåret ud med silhuetten. Så jeg vil egentlig godt have noget af det blå op her også, så der har jeg stemplet til det. Jeg endte med kun at bruge det ene af Simple Stories stempelsæt. Det hedder Snapshots, tror jeg. Ja, og så den her nede, der står Remember på. Synes jeg også var meget sød. Så nu er det om at få det hele limet sammen, og så få skrevet journalingen, og så komme tilbage på det sidste pynt på. Jeg overvejer, om jeg skal have lidt washi tape ind hister her, så det kan også godt være, at det bliver nu, det kommer på. Nu er jeg næsten lige ved at være der. Jeg fandt den her wood veneer fjer fra mit stash. Den er vist ved at være lidt gammel. Som jeg egentlig synes kunne være meget sød hernede ved ugen. Præcis hvordan den skal være, har jeg ikke helt fundet ud af endnu. Og så tænkte jeg en sommerfugl heroppe. Så har jeg den her, der hedder So Cool. Det er Lawnfawns, det er de begge to. Hello Sunshine og Let's Polka. Jeg synes jo egentlig, den passede meget godt i farverne. Så jeg tænkte, de kunne måske også være meget sjove at bruge. Det skal faktisk være meget sød der. Ja. Og så har jeg de her sådan clips. Fra Studio Calico. Jeg tænkte også kunne være sjovere at få. Så det begynder at blive lidt for meget nu, det kan jeg ikke rigtig finde ud af. Det er også det der med præcis, hvor tingene skal være. Men jeg tænkte at bruge en gul deroppe, og så bruge en af de røde hernede. Ved det, jeg har gang i her. Ja. Det kan være, det skal være en af de pinke i stedet for. Det vil fungere bedre. Men det er også igen lige finde ud af, hvor det er, jeg synes, den kommer til at sidde bedst. Og det er jo så her, hvor ulempen ved at have klistret det fast i en fart, den dukker op. Men ja, hvis ikke jeg på et eller andet tidspunkt beslutter for, at nu sætter jeg altså ting ned, så får jeg mig aldrig sætte ned. Jeg har også de her Tim Holtz miniclips, men jeg tænker, når nu jeg har brugt de andre, så er jeg vist ved at være der. Så overvejede jeg at sætte nogle guldpaletter på, men det ved jeg ikke rigtig nu, hvor jeg har så mange andre ting på. Ja, men ellers så er layoutet færdigt. Der er selvfølgelig billeder af det her om lidt. Tak fordi du kiggede med. Vi ses snart igen. Hej hej.